Der skal ikke meget til at overgå sidste uges præcision, fordi jeg røg i anden runde. Men alligevel så har jeg 71.000 coins, så det kunne være værre. Lukket sidste episode af med 60.000, så vi har alligevel tjent en smule. Det er bare dejligt at se, når spillere de bare sælger. Og sølvspillere de er også velkommen, for de sælger også, kontakter sælger også. Og med det er vi i gang med episode 5 af Draft to Glory. Jeg tænker lidt hver femte episode, der er det fint lige at catch lidt op, fordi at det er den mest tryhard sæson, kan man kalde det, af Draft to Glory, vi har haft. Fordi der er ikke en statistik, der ikke bliver noteret og skrevet ned. Vi har de her stats, og det er også det. Men mig og Nella, vi skriver alle stats ned. Så hvis I undrer jer, kan jeg vide, hvordan fordelingen med mænd og kvinder har været indtil videre? Jo, nu skal I høre. Jeg har valgt i de første 4 episoder 81 mænd og 11 kvinder. Jeg har fået 1 DC og 4 Rage Crits. Og indtil videre, der er min topscorer, Mohamed Salah. Han har så lavet 6 mål, og Lionel Messi har lavet 6 assists. Den, der har flest kombineret, det er også Mo Salah. Han ligger nemlig med 10. 6 mål og 4 assists. Det bliver endnu sjovere, når man kommer endnu længere hen, og man har fået det samme kort flere gange. Og jeg kan sige, at vi rent faktisk har haft Messi 2 gange. Men på trods af det, er det kun blevet til 4 kampe for Messi. Man ligger alligevel med 2 mål og 6 assists. Også lidt overraskende, når jeg kigger på det, fordi min hukommelse ikke er så god. Jeg siger, at Salah er topscorer. Det overrasker mig ikke, for jeg kan godt huske, at han var god. Men Salah, han har spillet 2 kampe, hvor han har lavet 6 mål og 4 assists. Det er fuldstændig vanvittigt. Så ja, det er vildt sjovt at sidde og kigge igennem og nørd, og det bliver endnu sjovere, når vi kommer endnu længere i den her serie. Og med det, der var ikke nogen, der spurgte efter det. Jeg synes, det er sjovt. Jeg håber også, nogen af jer kan lide det. Især når vi kommer længere hen. Så skal vi i gang med den her uges episode. 15.000 coins minus. Vi er stadigvæk over 50.000, men målet er jo selvfølgelig 100.000 som det første. Hvad er vi ude i? 3-5-2. Jeg røg i anden runde sidst, så derfor føler jeg lidt, at jeg skal try hard, men samtidig diamanten. Den er ikke rigtig try hard. Den er bare fuld flyv. Men det tror jeg egentlig også godt, jeg kan. Det føler jeg er der i dag. Det handler om, spille hurtigt, få en god defensiv midt, og have vanvittigt godt styr på dit player switch, altså når du skifter mand. Og det føler jeg lidt, jeg har i dag. Da jeg dropper kanterne og går med diamanten, så skal vi i gang. Vi får Neymar, der skal ind og ball på 10'eren. Det er der ikke nogen. Han går egentlig også på angriber. Men der er også Son, som har en lun finesse, jeg gerne vil prøve på et eller andet tidspunkt. Men vi tager altså Neymar. Og så hopper vi ellers bare i gang. Han kan selvfølgelig ikke starte inden, så kan han blive indskiftet. For eksempel her, der er nogen her, jeg ikke lige føler for. Skal vi tage Alicia Russo? Og så skal det gerne lidt step up, tak. Kom et step up, men ikke noget, jeg sådan er vildt tilfreds med. Bulukaku lidt. Altså, han er jo stor. Det er også det. Du kan noget i virkeligheden, men i FIFA er jeg ikke helt sikker på den. Minder lidt om hinanden. Ja, ved du hvad, vi går Lukaku-vejen. Han har et okay spark. Så har vi... jeg er glad for at se dig igen, Jude. Især fordi du bare kan spille midtbane. Vi kan også tage Bruno, men vi tager Jude Bellingham. Det bliver vi nødt til. Han kan spille den centrale midtbane, så det vil jeg se frem til. Og skal vi køre den? Kvinderne er lidt sat, så jeg tror, vi satser bare. Vi tager Bruno Guimarães og satser på fuldet Premier League. Ej, ja, hans SBC vil jeg gerne have haft. Det vil jeg gerne have. Lej mig det Bundesliga. Det er nok det bedste kort, der er med det engelske og sådan noget. Så skal vi tage Declan. Det skal vi. Det er Premier League, det er engelsk. Vi går den. Det er den sikre mig. Så på bakken, hvor vi får... Men de... Ja, yeah, okay, jeg var faktisk fint tilfreds, da vi så, okay, der kom Cadley frem, for det så... Nej, der er ikke engang fuld kæmpe på Alicia, det troede jeg, det var. Men så kom Mendy, det er jo bare endnu bedre. Det gør vi selvfølgelig, så Bellingham på fuld kæmpe. Det er jo en ganske fin start. Så skal man tage Gabriel, skal man ikke det? Der er både Brasilien, der er Arsenal. Plus, nu har jeg mødt ham før. Han er vanvittig god. Altså, sådan, han føles slet ikke så langsomt. Og vi går med Gabriel der. Så er okay. Det er jo også lige meget, hvem vi har på venstre centerback, når vi har Van Dijk ved siden af. Der skal ikke overtænkes her. La Liga og sådan noget. Nope. Vi tager Van Dijk. Det er centerback par. Det er stort, og det er godt. Molina, det er jo perfect link, så det kan du ikke bruge dig hele år. Måske ikke det bedste kort i verden. Der er din målmand. Vi er godt med kæmpe Messi, Lukaku skud. Men mindre vi får Patricio. Kigger faktisk på dokumentet. Vi har allerede haft ham 2 gange før, jeg er ret sikker på. Det vil så være den første spiller, jeg tror, vi har haft 3 gange. Hvis vi tog ham, tænker vi tager Kepa. Fordi planen er ikke, Lukaku han skal starte. Det kan jeg godt indrømme. Så Neymar lige nu. Også fordi de midtbanen er egentlig fine, men har jeg lyst til Bellingham på en 10'er? Nej, jeg tænker, han skal ned og chille. I stedet for, det ved jeg, Guimarães. Vi skal se, hvad vi får, fordi Neymar skal jo ind. Men lige nu, der bliver det altså i angrebet i stedet for offensiv midt. Ja, forsvaret, det er faktisk lige meget. Det er de offensive lige nu. Jeg er godt tilfreds med defensiven, så hvis der er noget, der kan forbedre det, vi har, så tager jeg da imod det. Men det er ikke noget, jeg sådan forventer eller er vildt nødvendigt. Meget Atletico-baseret, det kan jeg godt leve med. CM? Ja, okay, fint. Igen, vi har en god midtbane, men især en diamant er fart vigtig. Så Marco Chalante, det er et skridt op fra Guimarães. Men nu er det altså de angriber der. Får vi 2 nye angriber ind, så som er bedre, så er jeg tilfreds. Er jeg ikke så tilfreds med? Jeg vil ikke lyve for jer. Så vi snupper ham, fordi det er special kort. Der er ikke nogen anden grund. Så får vi Olise. Der havde jeg nok håbet på mere. Vi skal altså have 2 nye angriber. Det er lidt et must. Det er meget et must. Neymar kan godt spille angriber, så det er fint. Men minimum 1 angriber, men gerne 2. Kommer ikke noget her, fordi Firmino, du er ikke that guy. Det er du ikke. Bare en enkelt angriber. Virkelig. Kai Havertz. Kan han spille angriber? Ja, det kan, for så er der jo fin kæmpe muligheder, i hvert fald i stedet for Lukaku. Han har jo også en okay størrelse. Han har en fin weak foot. Ja. Yeah. Ved du hvad, vi giver... Hvem er det, der mangler kæmpemæssigt? Ja, er det Van Dijk? Ja, så lad os se, om vi kan få en Holland træner. Så er det lidt fuld kæmpe. Det tror jeg næsten, det er første gang. Jeg håber stadig ikke, det er Havertz, der skal være angriberen. Broussard, faktisk heller bare have Kai Havertz, sorry. Men bare på et eller andet. Der findes ikke gode angriber lige nu, kan jeg godt mærke. Er du vimmer? De er dårlige, dem her.
Yes, den tager jeg bare. Og så sidste spiller, kan vi lige blive reddet på målstregen? Altså, Rafa har pacen, hvis det er. Men det er også det. Okay, vi bliver godt nok fuldstændig skamet på angriberfronten. Ikke ideelt, at Trailblazers kom der heller ikke rigtig noget af, men ja, lad os se, om vi kan få en hollandsk træner til Virgil. Det er målet, og det får vi ikke. Derved er træneren ligegyldig. Derved tager vi Sergio. I tilfælde er der alligevel skadeskiftet rundt. 116, det må næsten være rekord. Det gik faktisk meget hurtigt med bygdraften, fordi det var jo meget lige til. Altså, valgene gav lidt sig selv, synes jeg. Men desværre bare... potentialet var der virkelig. Jeg var bare sådan, okay, jeg er så tilfreds med midtbanen og forsvaret. Det angreb skulle bare forbedres. Det synes jeg ikke rigtigt, det blev. Jeg bad om fart, og nu har jeg Kai Havertz på toppen. Jeg har meget, altså skal jeg virkelig bruge Lukaku? Det er jeg godt nok ikke meget for. Men okay, jeg tager gamblet. Jeg gør det. Vi fyrer, kan jeg ikke bare gøre sådan her? Nej, det kan jeg ikke. Nå. Bellingham kommer til at spille midtbanen. Neymar kommer stadigvæk til at spille angriber. Det er planen, ja. Og så Rafa også angriber, og så køber faktisk Firmino på kam. Det er lidt anderledes, og det er sikkert ikke ret klogt. Men jeg fungerer nok bare bedre med folk, der har skills, end med store klumper som Lukaku. Havertz tror jeg godt, jeg kunne klare at spille med. Jeg tror egentlig ikke, han er så dårlig. Alicia Russo, den føler jeg ikke. Det gør jeg ikke. Men trods det, så tager jeg stadigvæk Kai Havertz ud. Og så må vi se, hvad de her tre, de kan cook. For Mino, jeg er spændt. Det må jeg indrømme. Og så er vi ellers ready. Vi skal møde Napoli i første runde. Spændende. På må. Men må. Men hvad? Hvad? Okay, jeg var utilfreds med min draft, så tænkte, okay, jeg har stadigvæk Neymar. Okay, jeg fik ikke så mange Trailblazers. Karoline Hansen, okay, det er ikke fair. Hvorfor har han to icons? Jeg har nul. Jeg har da ikke set skyggen af en icon. Okay, det er bare modvind fra starten af. Super. Alicia, giv et eller andet til mig. Hvad skal jeg også gøre? Pille. Det er ikke engang bare en random icon. Det er pille. Hvorfor? Hvad? Jeg vil have en refund. Det kan jeg da slet ikke. Altså, det er jo... Jeg ryger først rundt jo. Hvad skal jeg gøre for pille? Super, vi tager den. Ej, lad være. Jeg har heldigvis Van Dijk. Jeg troede, du var min målmand. Oh my god. Jeg troede, du var min målmand. Så tænkte jeg, hvad laver han? Okay, det er den værste start overhovedet. Jeg vidste ikke, at folk bare havde icons. Og så afleverer jeg til en, jeg troede, du var min målmand. Det var det så ikke. Der skal svedes. Der skal svedes. Neymar, jeg forventer jo lidt, at du kan køkke lidt herinde. Bum. Super, så er vi i gang. Så er det afsted. Ind her. Neymar, du må aldrig... Der er ikke offside. Der er simpelthen ikke offside. Hvor du lå, Neymar, så fyrer vi dansen. Kom med den. Er det simpelthen hans standard? Jeg trykker bare kryds. Er det Neymar standard? Virkelig? Nej. Okay, Pelle sparker langt. Han afleverer simpelthen. Altså, det er et mirakel, hvis jeg når videre. Det må jeg sige. Det er et mirakel, hvis jeg når videre. Det her, det... Jeg synes ikke, det er fair. Det må jeg bare sige. Det var ikke lige de muligheder, jeg fik. Det var ikke til ham. Men okay. Bang. Neymar. Videre. Rafa til Firmino, altså. Hvad er det også for en draft, jeg egentlig har mig? Jeg render rundt med Rafa og Firmino, det samme. De koster... Det er skart begge to. Pille, han er altså ikke det skart. Ja, sådan der. Så kører vi den. Rafa. Bang, kort. Altså, okay. Det var... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det var i hvert fald bare dårligt. Firmino. Lidt scoop her. Og så venstrebenet. Ja, du er så varm, Firmino. Det må jeg sige. Jeg havde ikke lige forventet, at han faktisk sparkede den der. Men det gør han. Færdig. Nej. Layout. Hvad? Jeg tror ikke engang takle. Den går ikke. Okay, jeg tror, hvis du skulle tælle os selvmål også. Er nok, der er gået mod mig indtil videre. Det er jo ikke så... Altså, jeg er glad for, det Van Dijk, der ligger herinde. Det må jeg bare sige. Men det, der er ikke noget at gøre. Det er der ikke. Man har legit lavet hat-trick. Og det er kun, fordi jeg har fuld fokus på Pelé. For det selvfølgelig har jeg det. Nogle gange der er der bare ikke noget at gøre. Please, ryk langt. Nej. Ja. Altså legit, når jeg siger det, nogle gange er der ikke mere at gøre. Jeg var utilfreds med at ryge i anden runde sidste gang. Hvis jeg ryger første runde episoden efter, så begynder det jo, der er jo krise. Så lad os lige lave comebacket her. Lige have lidt marginaler med. Der er ikke nogen angriber ind i feltet, det tænker jeg faktisk kunne hjælpe. Nej, det er god aflevering. Altså bare Neymar, der er Pelle alene i verden heroppe. Der er jo ikke nogen, der hjælper. Altså, kunne man efterlade det bedste kort i spillet lidt mere fri? Det tænker jeg nok. Der er jo ikke... Hvorfor blev den ikke clearet? Jeg ved ikke, hvad det der var for en animation. Det er første runde, det her. Så Neymar, hvorfor er det? Skal han legit bare lave alt selv? Der er ikke lige nogen, der bare lige har lyst til at hjælpe en lille smule. Kan Neymar ind i feltet. Firmino. Hvorfor bruger jeg også Firmino? Altså, hvad tænker jeg, der vil ske? Det er jo fuldstændig håbløst, det her. Er det... Det er simpelthen også et frispark. Jeg har aldrig set en mand få så mange gaver. Den tager vi lige, Molina. Hvorfor lægger du dig ned, Kibba? Oh my... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er sådan tom for ord over, hvad der er, jeg er vidne til. Rafa, hvorfor er der ikke nogen spil til? I står legit bare og kigger. Okay.
Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er jo helt vildt, det her. Ikke fordi jeg spiller min bedste kamp, men... jeg havde altså også trykket afleveret der, vil jeg lige pointere. Men det her, det er jo fuldstændig vanvittigt. Det er i hvert fald sådan en af de der kampe, hvor jeg forlader den og tænker... Hvad kunne jeg mere have gjort her? Får vi lige en base her? Ikke også? Det er Rafa. Ja, præcis. Hvorfor er det, jeg Rafa? Hvad skal jeg gøre med Rafa? Jeg tror da nok Pelé, der sparker den der ind. Offside. Det er jo fuldstændig håbløst. Okay, det var måske... Det var lidt et sats med diamanten. Det indrømmer jeg. Vi har muligvis også spillet All Out Attack den sidste halve time. Men når man har... Altså, Rafa her, kom så med den. Fair. Altså, jeg vil gerne prøve at love det her det sidste gang, det nogensinde sker. Fordi ellers, så er det godt nok pinligt. Kom så. Afsted, Rafa. Hvad var det for et touch? Kom, du har farten. Du har farten. Det er så også det eneste, du har. Du kan legit ikke andet. Du er den portugisiske Dennis Rommedal. Hvad er det for noget hoppebold, ham der han laver? Altså, han er heller ikke dårlig, ham her. Han har jo sjovt nok lavet 7 mål. Ja, det er, jeg vil håbe, det er sidste gang, jeg tager Firmino. Det har ikke lige været en succes. Hvad? Jeg ved ikke, hvad det der bounce der, det skal gøre godt for. Udover at du ikke kan tage bolden. Jeg skal bare se, om vi kommer til at runde 10 nu. Jeg spiller faktisk kun for Neymars stats. For Neymar er der forhåbentlig den eneste i offensiven her, jeg nogensinde skal se på min draft igen. Det kritiske ved det her, jeg ødelægger min målscore ret meget. Den var ellers ved at blive sådan bare lidt godt. Kom nu, Rafa, kom nu. Og det er også så heldigt, men vi tager det. Det er godt trukket. Please, bare en enkelt offside. Okay, fint nok. Kom så, Neymar. Her, og en gang til. Så er der en der. Vi kan godt. Kan vi ikke også bare håbe på at sige aftale? Alle fejl, der er kommet den her episode, de bliver bare i den her episode. Og så næste episode, sådan alle fremtid. Hvorfor er han så hurtig? Jeg kan ikke gøre noget over for de spillere der. Nå, men så i fremtidige episoder, så laver vi ikke sådan nogle fejl der. Sådan en afslutning der, den skal bare ind. Jeg er faktisk ligeglad, hvad du har i afslutningen. Jeg ved selvfølgelig, hvis du har meget jo. Skal vi lige Firmino? Skal vi lige... Han rykker hver gang, kan man sige. Jeg burde måske lagt mærke til det. Ja, han fløjter. Det er ærgerligt. Chancen for comeback var der. Jeg har ikke noget at sige. Jeg gider ikke sige mere. Det kan jeg lige så godt sige. Osimhen laver 5 mål, og det er rigtig flot. Og det var mest fordi, jeg var ligeglad med ham. Bevares, han havde været min bedste angriber. Alle mine fans har også taget hjem. Det forstår man jo godt. Men det var også fordi, Osimhen tager den plads, du vil have. Jeg skal bare dække Pelé op og Caroline Hansen. Og hvad ham her, han ellers bare har fået serveret i skallen af EA. Jeg ligner jo en, der lige har fået FIFA første gang. Det er jo ikke så godt. Det indrømmer jeg. Men det er, hvad det er. Jeg gider ikke fake noget. Jeg tror faktisk, det er sket før, hvor jeg sådan røg i første runde, og så er der en, der sådan... Hvorfor gider du overhovedet upload det der? Det er jo bare spild af tid for os at se. Lad os kun vise jer det gode. Nej, sandheden er, sådan nogle dage her, de sker. De findes heldigvis meget, meget, meget sjældent. Men selvfølgelig så sker det første gang, sådan... Når jeg begynder at track stats. Det skal ikke ske for ofte det her. Nu er vi røget anden runde og første runde. Og vi har ca. 50.000 kons at gøre op med. Der er stadig et par draft, men kunne ikke give mig en draft token eller sådan noget? Ja, 3-5 kbx, det er hvad vi har at lukke af på. Så jeg håber det bliver bedre. Det håber jeg. Spanien. Men ja, jeg gider ikke sidde og lade som om vi skal til at pakke noget. Næste episode. Nu er der icon til draft. Næste episode, så vil jeg da også gerne have icons. Det kunne da være rart at få sådan en. Det behøver sikkert være Pelé eller Fantasar. Bare en icon. Det må gerne være Pelé, for han var, det ved jeg ikke, sådan ret meget ustoppelig. Men ja, it is what it is. Vi tager et L uden lige. Altså sådan en kæmpe L foran der en 83. Kom nu. Og så må jeg bare tage mig sammen til næste uge, fordi det der... Det var ikke godt nok. Det ved jeg også godt. Jeg føler mig da ret selvsikker i draften. Det var også derfor, jeg tog diamanten. Jeg ved, altså, den er farlig at spille. Men jeg tænkte, nej, i dag. Det kan jeg ligesom mærke. Det forsvandt ret hurtigt. Det vil jeg gerne sige. Iran. Okay. Så vi lukker her. 35 kopæk åbnet. Fik der et par spillere, som sikkert ikke sælger for noget som helst. Lille bitte smule kviksel her. Jeg tænker ikke, det er 15.000 coins, vi tjener hjem her. Det tænker jeg ikke. Men jeg tænker, vi er nødt til vejs ende på den episode. Ja, igen, jeg tænkte, det er en god dag. Vi starter ud lige at vise lidt stats. Se, vi hygger rigtig med serien i år. Og så skal jeg love for, at jeg bare fik en flad. Så ved jeg, min modstander, men også EA. Vi sidder og venter på en angriber i 13 spillere i streg, der bare kan overgå Kai Havertz. Og tænker, okay, det sker ikke. Jamen, så er det nok bare standarden. Bang! Pelle og Caroline Hansen, og hun var virkelig bare Speedy Gonzales, hold op. Så, it is what it is. The game to game, og jeg tabte mit game, desværre. Men næste uge, der vinder jeg alle 4 kampe. Jeg kan mærke det. Jeg kan også mærke, at I har utrolig meget lyst til at give mig sådan en lille medlidenheds-like, fordi det var ikke for godt. Og det er jo gratis at gøre. Så endelig smid like på den her video, hvis I synes, det var sjovt at se mig bare blive kørt rundt i managen. Fuldstændig. Og subscribe, hvis I er ny, og ses vel bare igen næste gang. Hej hej.